til en helt særlig historie, for 2 år siden var Joakim Wiberg en af Danmarks bedste karateudøvere, og målet var dengang at kvalificere sig til OL. Målet er stadig det samme, men sportsgrenen en helt anden. Wiberg er nu på landsholdet i roning. Der er slag på land til overtag i vand. For 2 år siden vendte Joakim Wiberg sin elitekarriere på hovedet, selvom han havde snedet sig i top 50 på verdensranglisten i karate. Det gik op for mig, at der var ikke det setup omkring mig, som jeg følte, der var brug for at nå helt så langt, som jeg gerne ville. Det satte tankerne i gang i slutningen af 2019. Så ser jeg lige, om jeg kan få skabt det miljø, jeg godt kunne tænke mig i løbet af et halvt til et helt år. Og hvis ikke jeg kan det, så finder jeg noget andet, jeg bliver god til. Valget faldt på roning. Godt hjulpet på vej i 2020 af kæresten Frida, som deltog i roning ved de seneste olympiske lege. Vi mødtes i januar, og jeg sad med en roningsmaskine første gang i februar, midt februar. Uden at jeg har presset på. hvis ikke jeg havde mødt Frida, så var det nok ikke roning, jeg var startet til. Altså, så hun har jo en ret stor ære i det. Æren ligger Joakim nu i at forbedre sig gennem den daglige landsholdstræning i bagsvær. Så lige nu der prøver jeg jo bare på at forbedre mig så meget som muligt og suge til mig fra alle de roer her, der jo alle sammen er mere erfarne end mig. Det er en lynkarriere, men altså, det kan også stadigvæk blive en lang karriere. Og Joakim er jo en fantastisk sportsmand. Det har han vist andre steder også. Ny eller ej, som en del af træningsgruppen er blikket rettet mod et stort mål. Ja, den gruppe, der arbejder frem mod OL i 2028. Vi slutter lørdagssporten af med en gribende historie om håndbold.